God aften og velkommen til Kanal 25. I aften sender vi den forsinkede nytårstale live. Videre til dig. Nu er det blevet 2015, og mange begivenheder er passeret. Danmark har sendt mange frivillige ned til Vestafrika for at bekæmpe epidemien. Vi er meget stolte af hele verdens indsats. Lidt senere på året blev Eurovision 2014 afholdt i Danmark. Dette havde en stor indflydelse på den danske økonomi, da vi investerede et flercifret millionbeløb i dette. Det er tredje gang, det er blevet afholdt i Danmark, og det er en meget omtalt begivenhed igennem hele 2014. En anden ting, der har været meget omtalt i 2014, er de mange flystyrt, som f.eks. Malaysias Airlines flight, der styrtede ned i det østlige Ukraine med 298 ombord. Angiveligt efter at være blevet ramt af et missil. Ori Bunkers konkurs har også været et meget omtalt emne, da de har været i branchen i 34 år, og konkursen den kom bag på os alle. Vi sender en tanke ud til alle borgerne i Libyen, der har kæmpet med den forfærdelige borgerkrig i snart 4 år. Det ser stadig meget voldsomt ud, og det ser ikke ud til, at den ender snart. Der har været flere episoder, som da olietønderne blev brændt ned, lige inden vi hoppede ind i det nye år. Det er nu 13 år siden terrorangrebet på Tvillingetårne, og det er noget, der stadig rører os alle. Underholdningsorkestret i DR-byen er blevet nedlagt, og det har der været en del meninger om. Det har skabt store debatter i medierne. I løbet af det seneste år har der været flere terrorangreb i skoler og store bygninger. Det har rørt hele verden og skabt store debatter. Tidligere på året trådte den nye skolereform i kraft. Dette har rørt mange skoleelever og ikke mindst lærere over hele landet. Det har fået mere motion ind i skoledagene, gjort skoledagene længere og har fået mulighed for skoleelever til at få mere lektiehjælp. Vi har personligt selv oplevet den nye skolereform på tæt hold. Vi har fx været på en klassetur til Berlin, hvor der ikke var mulighed for at have lærere med, så vi blev nødt til at have forældre med. Terrorangrebet i Paris har rørt hele verden. Dette tragiske episode har dræbt omkring 13 mennesker. 3 af dem var tegnere på det satiriske blad Charlie Hebdo, som havde gentrykt Muhammed-tegningerne. Vi ser frem til valget, som skal falde senest den 14. september. Vi ønsker alle et fortsat godt nytår. Ja, vi fortsætter med en absolut udmærket amerikansk thriller-serie, Homeland. Den kan du se et par klip fra lige herefter, og her kan du også se lidt om det, vi ellers har på programmet.